Og jeg har opdaget bare efter én gang, at det har hjulpet. Og nu kan jeg bøje dem. Ja. Smerterne har jeg ikke nu, sådan set ikke noget af. Så. Det havde jeg meget af før. Så. Nu kan jeg sove for det. Jamen, det er gået meget godt. Der har været meget bevægelse i fingrene siden. Jeg har fået behandling for 1,5 år siden, hvor jeg fik 6 behandlinger inden for en måned. Og så har jeg lige fået for en måneds tid siden, fik jeg en ekstra behandling. Og stivhed en gang imellem? Stivhed en gang imellem, men det er nok lige så meget, fordi jeg efterhånden er begyndt at bruge til at strikke og hækle. Ja. Får du noget medicin? Nej, ikke mod det her. Ikke mod gigt? Nej, der er lige 2 der, men det er jo så også dem, jeg bruger lidt, når jeg hækler og strikker. Det skal du bare blive ved med.